bryllup er en smuk begivenhed. En begivenhed, hvor man er blandt sine allernærmeste, sine gode venner. For Vilas er det ikke helt det samme. Der er nemlig rigtig gode venner, der ikke er blevet inviteret. Hør deres fortælling om, hvorfor de selv tror, de ikke er kommet med. Og hvis vi skal have rigtig farver, så siger vi... Navnet er Bjarne von Torpedan. Jeg er tryllekunstner. Jeg kan selv sige, jeg har vundet den her, fordi jeg var en sensation, og stadigvæk er en sensation. Jeg har mit eget tv-show, Trutti Frutti Stunde på St. Agnes. Det er der, jeg tjener flest af mine penge. Der er kun én vej, og det er opad. Det er mit lille kæledyr, Freddy. Skal du have lidt mad der, Freddy? Det er magic. Hvor jeg kendte Vilas fra? Ja, det var på det, der man kalder Rosie Maggis. Der var jeg entertainer for One Night, The Master of the Starster. Han var så imponeret, at han måtte have en autograf på sin balle. Jeg tror, han var en smule fuld, men det er jo ikke det eneste, der vil have en hudautograf af mig. Det kan jeg sige til dig. Jeg tror, at hvorfor jeg ikke er med til brylluppet, det er fordi, at Bettina, hun har en uimodståelig kemi for mig. Hun kan simpelthen ikke lade mig være i fred. Jeg optrådte hjemme hos Vilas, og Bettina har bare for mig hele natten. Og det tror jeg er en smule jalousi for Vilas side, at jeg ikke er inviteret. Jeg kender Vilas fra gymnastikhøjskolen i Aalborg, hvor vi har været gymnaster sammen i år 2000. Vilas gik på første hold. Han var i bedste. Jeg gik selv på tredje holdet og havde ikke de store færdigheder. Men Vilas kom og hjalp mig og tog godt imod mine spring. Jeg kommer fra Kolding, faktisk på en lille by, der hedder Seet. Jeg ved ikke, om I har hørt om den. Det er en fyrværkerifabrik, der blev sprunget i luften for nogle år siden. Det var faktisk mig. Det skete sådan, at jeg arbejdede på Seet fyrværkerifabrik. Og der kom jeg til at ikke at lave en fuser. Jeg tændte en, og den gik fuldstændig amok, og nu er jeg set ikke på landkortet mere. Det har ikke været sjovt. Det har det. Det har gjort meget ondt i min familie, og også for mig. Jeg klarede den, men hele fabrikken gik i stykker. Min mor, hun siger, at jeg var ikke egnet til fængsel. Så jeg har fået 90.000 samfundstimer, hvor jeg skal gå og gøre rent rundt omkring i landet. Og jeg er nået til Sjælland nu, simpelthen. Det er hårdt. Det kan til tider være sjovt, men der er langt imellem hoppene. Det kan jeg godt se. Jeg tror, at grunden til, at jeg ikke er blevet inviteret med til brylluppet, det er rent og skær, at der gør altid noget galt, når jeg er der. Hver gang vi lavede gymnastik sammen,
så faldt jeg. Hver gang jeg dækker bord, så smadrer jeg bestik. Hvis jeg går rent, så råder jeg mere end jeg går rent. Så jeg tror, at Vilas har valgt, at han skulle have et rigtig godt bryllup, og det under jeg ham meget, men det går ondt at vide, at jeg ikke er inviteret. Jeg håber, I får en rigtig god aften, også selvom jeg ikke er med. Fitnessworld Lygten, det er John. Problemer? Der har du ikke sammen med John. Det fikser vi. Mit navn er John Fart. Jeg er fitnessinstruktør, holdinstruktør i Fitnessworld. Jeg har udmærket sig som Balance of Symphony i det russiske ballet. Jeg har været på Oxford i Harvard på Symphony of Science. Så har jeg gået på aftenskoler og taget latinkurser, som jeg også har som hold op i Fitnessworld. Selvfølgelig kan du det. Du kommer bare til John. John klarer alt. Specielt når han har fart på. John Fart, det er mit navn. Ja. Jeg kender Vilas op fra Lygten, hvor han er min chef. Han er souschef, hvor Marie-Louise er chef deroppe. Centerchef. Jeg blev tilknyttet, da Falster Fitness blev opkøbt nede på Falster igennem Fitnessworld, og så er jeg hertil kommet ind til at være personlig træner, motivator og holdinstruktør, som jeg er. Det er selvfølgelig klart, når man er i Fitnessworld og er personlig træner, så skal man have styr på kroppen, og man skal få styr på sin mad, og det er der, jeg også kommer ind i billedet og giver Fitnessworld bare lige det ekstra. Jeg giver lige 110% mere, hvad jeg vil give. Jeg kommer full body ind til folk med hele Trump-partiet siger, at dig og mig skal jeg give dig noget personlig træning. Hvad vil du have? Den eller mere? Jeg kan give alt. Og det er det, der skiller mig ud for at være en normal træner og så bare en personlig træner. For ved du hvad vi skal have? Vi skal have fart, og det er ikke bare fart, vi skal have John Fart på. Det plejer jeg at sige. Det virker faktisk rigtig godt. Det undrer mig meget, at jeg har fået at vide, at Marie-Louise er med til Vilas' bryllup, fordi i går, da jeg stod ved receptionen og vi lukkede sammen, der sagde hun nogle ting, som jeg ikke kan sige på Åben TV, fordi de er ikke for børn. Men Marie-Louise, du sidder sikkert og smæsker dig med hummer og jomfruhummer og kaviar og hvad Vilas ellers skal give af dyre ting. Det vil jeg skide dig en ko med, men jeg kan godt sige dig, når du møder på arbejde igen på mandag på Lygten, så er der åbne kort fra John Fart, for det gider jeg ikke finde mig i. Det kan godt være, at du er chef, Marie, og Vilas også som sous-chef, ikke? Men det vil jeg ikke finde mig i. Jeg er skuffet, jeg er sur, og jeg er en af jer 110%, jeg giver Fitnessworld, og så giver I mig ikke en skid. Det gider jeg ikke finde mig i, for jeg gider kraftedeme ikke mere. Det er ikke til at sige, hvorfor disse 3 mennesker ikke har fået plads ved bordet. Men én ting er helt sikkert. Der sidder en med rigtig dårlig smag i munden.